De her grise, de er en del af et projekt, der hedder Supergrass Pork, som vi leder fra SEGES, og som vi har et rigtig godt samarbejde med Aarhus Universitet om at gennemføre. Vi eksperimenterer med at udvinde protein fra kløvergræs. Ved at lave protein fra græs, så har man et lokalt fremstillet og økologisk protein, som grisene rigtig godt kan lide. Og samtidig så har man en rigtig god afgrøde i økologisk jordbrug, fordi kløvergræs det samler kvælstof til det økologiske sædskifte. Og de her de får jo 10% af deres foder som græsprotein, og det kan vi jo se, de trives rigtig godt. Vi har gang i et forsøg her på Aarhus Universitet i Forlum, hvor vi undersøger effekten af at udskifte noget af det traditionelle foderprotein med protein, som vi har udvundet fra kløvergræs. Og det her protein, det kommer fra græs, som er dyrket på markerne omkring Forlum. Så har vi udvundet det på vores bioraffineringsanlæg, også her på Forlum. Resultatet af den proces, det er så, at vi får sådan noget fint tørt proteinpulver. Så vi tager vores græsprotein, og så blander vi det i en foderblanding til vores grise og tester, om de kan vokse på det, og hvad det betyder for produktionsparametrene. Hovedbestanddelen i vores kontroller her, det er noget sojaskrå, så er der hvede og havre, der er forskellige kornsorter i, men der er også soja i, hestebønner, der er forskellige kornprodukter og så nogle tilsætninger, som gør, at grisens behov bliver opfyldt. Og det samme har vi så i de andre her, vores 5% blanding, og så har vi en 10% blanding her, som bliver lidt mere grøn. Og så vores 15% blanding. Og det vi jo egentlig gerne vil vise, det er, at det er muligt at udskifte noget af den importerede soja, vi bruger i dag i vores standardblandinger med græsprotein. Og vi når faktisk i den her 15% blanding, som grisene skal have lige inden de slagtes, der når vi faktisk at lave en blanding, hvor vi helt fjerner soja, så der kører vi kun med danske produkter i blandingen. Og grisene de har så fået en af de her 4 foderblandinger, jeg lige har vist, lige siden de blev fravænnet. Og så skal de fodres, indtil de bliver slagtet. Og det vi så kigger på, det er, hvor godt vokser de her grise, deres tilvækst. Og så kan vi regne ud, hvor meget foder de æder. Og dermed så kan vi få et tal for deres foderudnyttelse. Altså, hvor gode er de til at udnytte de næringsstoffer, der er i fodret. Og fodret det er så lavet på sådan en måde, at alle 4 blandinger de opfylder de krav, som grisene har til næringsstoffer. Så i princippet så skulle de jo alle 4 grupper få de næringsstoffer, de har behov for hele vejen igennem forsøget. Og det vi jo også har været interesseret i at se i vores forsøg, det er, at selvom vi jo så har nogle foderblandinger, som i princippet burde være optimale til grisene, så er vi jo nødt til at se, om grisene overhovedet vil æde det. Hvis man smager på det her græsprotein, så smager det af græs. Det har en meget, meget tydelig græssmag. Og vi var interesseret i at finde ud af, betyder det noget for grisens ædelyst. Nu er vi så 2 måneder inde i vores forsøg, og vi ser, at alle 4 grupper de vokser rigtig godt. De æder rigtig godt og har det generelt godt, trives godt. Så det går rigtig fint i vores forsøg. Vi forventer at slagte dem her en gang i midten af marts. Og så bagefter så går der et stort arbejde i gang med at få analyseret alle data. Og det vi egentlig gerne vil kigge på, udover om grisene kan vokse på det her græsprotein, det er, hvad betyder det for smagen og farven og strukturen af det kød, man får fra grisene, at de har fået det her græsprotein. Man kunne være bekymret for, at den kraftige smag, der er i græsset, at det vil sætte sig i kødet. Det forventer vi bestemt ikke, det gør, men det er jo sådan nogle ting, vi er nødt til at få undersøgt, fordi forbrugeren forventer et produkt, som er på linje med det, de normalt ser. Så vi laver en hel masse analyser af kødet bagefter. Og der forventer vi, at vi får svar i gang en gang i løbet af 2019.